Sætt og velkommen í Pínusvínarnar. I dag skal vi lave en chokolade. Hej. I dag skal vi lave en chokoladekage. Når du laver chokoladekage med dine venninner, det er meget godt at bruge Betty Crocker Mix. Du kan købe Betty Crocker Mix i den næste butik. Til at lave til kage, du skal have en olie og en vand. Du skal også have 3 æg. Vi starter med at putte mixen i skålen. Nej, du skal ikke tage en nærmynd af mig. Du skal bare tage mynd af sukken. Hej. Nu skal vi putte vand. Og vi skal også blande den olie. Og nu skal jeg putte 3 æg. Ja, nu skal vi røre det sammen. Nu putter jeg dejen i et kageform. Ja, nu skal vi putte det i ovnen. Og nu skal vi lave flødeskum. Nu er kagen klar, og nu skal vi spise efter. Ja. Hey, skal jeg ringe til Sunniva? Vores veninde? Ja. Du skal ringe til Sunniva, og vi skal lægge på bordet. Ja, jeg skal tage flødeskum. Hej. Sunniva, kan du komme og spise en kage med os? Jo? Ja. Okay, vi ses. Hej. Tak for at invitere mig. Tak for at komme. Skal vi ikke smage? Ja. En for mig. Hvad vil du stå? Bare lille. Ligesom mig? Ja. Okay. En for Elga. Tak. Elga, vil du stå lille? Stå? Jeg skal få en sådan. Ja, det er fint. Tak. En for Helga. Mange tak. Og så Sunniva, vil du lille eller små? Nej, lille. Jeg mener lille eller stor. Lille. Tak.
En for Sunniva. Tack. För oss. Tack för oss. Ja, okej. Välkommen. Mutta sä kotaa. Ja. Nej. Här tog ligger blod. Ett för oss. God dag och välkommen i Helga. Vad? Helga Snitsel på samma tid Oh. Tack för att invitera mig. Nej, Vi startade med att putta läxan i skolan. Þetta var eitthvað fárulega vitlaust. Magnus Georgsson.